slutningsdigtet i Klaus Risbjergs første digtsamling, som handler om, hvordan, hvor skønt det er at flytte sammen med en kvinde og lave hjem med hende osv. Men så beskriver det slutningsdigt også øjensynligt et af de første skænderier, de har haft. Ja. Og så ender det skænderi altså med, at de kommer til at kigge på hinanden og kommer til at grine. Og digtets sidste ord er så, jeg synes ikke, de havde kunnet det, ellers var det aldrig gået. Man kan snakke en masse om alvorlige konflikter og uenstemmelser, hvem har ikke haft det. Men altså noget af det, som jeg synes har kendetegnet vores forhold, det er, at vi har grinet utrolig meget. Og at grinet altså er en slags sikkerhedsventil. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Altså hvis man ikke har det der ligesom et, altså jeg vil ikke sige, jeg er et pytmenneske. Ja. Og det har noget at gøre med også, at man kan komme til at grine ting, ikke? Man kan komme til at grine sig selv. Og hvis man ikke kan det, altså hvis man går der patetisk og dyrker, hvor ret man har, så brænder det jo sammen. Og fordi man skal ikke tro, at i et ægteskab, at man holder op med at have sine små irritationspunkter, det bliver ved. Og ønsket om at lave hinanden om, det bliver ved. Og det vil aldrig være godt, hvis man ikke også kunne komme til at sige. Men det gode ved latteren, det er, at den pludselig gør, at man ser alting i et fjernere eller anderledes perspektiv, i et friere perspektiv. Det er jo en af latterens store nådegaver. Pludselig, så slapper det hele af i, så var det altså heller ikke værre. Der er ting, man ikke kan grine af, men der er med sandt også mange ting, man kan grine af. Og hende min madame der, hun kan grine, så tårerne springer ud af øjnene på hende.